Du bare drikke det. Så hæld det ned i. Thank you. Hæld det ned i gulvet her. Og i mellemtiden kan vi lige tage et kig på cementtankene. Der er kommet lys nu. Den er helt brun. Den er helt mørk. Hvor man kan holde. Yes, og Jørgen er bag. Du skal holde dig til, for han kan ikke holde. Ikke mere. You see the difference in color, yes. Yes, the last one, I think. Yes, yes, yes. Nå. No, du må excuse me. Det må jeg nok sige. One more. Jeg troede, at du stod og gemte dig hjemme. Hvad spiser du din mad? Det var ikke lige. Jo. Var det din, altså? Ja. Var det dig, der skulle over det med? Nej, det var jeg sendte dem. Det spiser vi.